turen har været enormt spændende og faglig bredt. Vi har virkelig været mange ting igennem. Og det har været enormt inspirerende at se andres fagligheder, som stadig har noget med regnvand at gøre, men at se deres passion for tingene og den måde, de går til deres arbejde på, det har været enormt inspirerende. Og det der med at netværke på tværs af forskellige fagligheder, selvom vi alle sammen har det sammen, at vi skal håndtere regnvand, men det er enormt inspirerende og fedt at ligesom få den der basisviden af andres nørdede faglighed. Og det, jeg synes, der har været enormt spændende hernede, det er faktisk at se, hvordan de formidler deres projekter på, den måde, de kommunikerer til borgerne på, ved at lave store plancher og fortæller, hvad det her anlæg i virkeligheden kan, hvor mange kubikmeter håndterer det, og hvordan ledes vandet rundt i systemet. Og har man en park, og så sætter man gerne et skilt op, hvor derhjemme, der bruger vi kun skilte, hvis vi har et påbud, eller noget er farligt, eller noget... Vi glemmer lidt det positive i tingene, det kunne jeg godt tænke mig, at jeg synes, vi bruger. Især filmmediet, som hollænderne er rigtig gode til at bruge, det kunne vi godt lære lidt noget af, tror jeg. Og i virkeligheden, så synes jeg, at vand i byerne skal efter min mening lave en dokumentarfilm, som sætter fokus på det her, og vi får formidlet det til borgerne og politikerne, og hvad det egentlig er, det her regnvand. Og nu begynder det også at regne her.